Hej, i dag skal vi prøve en Ceres-øl. En med brandet Ceres. Ja, Jysk brand. Det betyder nok dårligt, men ikke den her gang. Vi tror på det godt, gør vi? Ja, vi tror på dem. Det dufter... Hvad dufter det af? Jeg synes ikke, det dufter noget. Nej, det er mærkelig smag. Men hvad forventer vi? Okay, vi giver lige en prediction på scoren, før vi starter, ikke? Den rene manglende smag giver mig ideen om, at det er max en 6,10. Jeg tænker, det er dem ikke i midten. En 6,10? Nej, 6 ud af 10. Nå, 6, okay. Jeg tænker, at dem, der ikke har nogen smag, er hverken ofte gode eller dårlige. Det er sådan lige i midten. Jeg tænker, det bliver en Okay, så 6 ud af 10, okay. Ja, det tror jeg på. Jeg kan godt følge din tanke. Ja. Skal vi prøve? Ja. Skål derude. Skål. Ja, det forestil jer, hvis Tuborg havde blevet indavlet med andre Tuborg og fik en datter, som var et produkt af indavl, og det ser os. Jamen, det smager den der, du ved, fynske øl. Fynsk øl er godt, Odense øl er godt, Odense Pilsner er godt. Ja, Odense Pilsner, men ikke Fyns, den der Fyns-en. Nej, Fynsk øl er dårlig, ja. Ja, jeg kan ikke huske præcis, hvad det hedder, men det er den smager i dag, og den er dårlig. Og det er, men jeg tror, jeg var lidt fugle i starten for mangel på duft, fordi det betyder normalt, at det ikke er for dårligt, men den her, den er ikke særlig god, det er den bare ikke. Nej, men den har bare ikke, altså den har ikke den der sådan, den har en underlig smag, jeg ved ikke, hvad jeg skal beskrive det. Den har den der stærke gæring, kan man sige. Ja. Jeg er ikke, der er ikke, hvad vores end verdict efter vores... Ja, den får bare en klassisk 3. Jeg giver 3. Den er drinkable, men den er ikke god. Den er overhovedet ikke god. Ja, måske lavere, men altså godt så på, hvor meget man drukker. Hvis det var den første øl, ikke? Hvis det var den første øl på dagen, ikke? Det er det Jeg var død, mand. Ja, så ville det være en 1 ud af 10, tror jeg, vel ikke? Ja, men når jeg drukket lidt, som vi har. Ja, men det er også det, man skal vægte nogle gange. Så tror jeg ligger på en 3 ud af 10. Ja. Fordi på en druktur kan man nok klare flere af dem her, fordi så begynder smagen ikke at betyde noget på et tidspunkt. Ja. Så ja, en 3 ud af 10, når man har drukket, 1 ud af 10, hvis det er den første. Vi vil ikke anbefale den her som den første, indtil videre. Det er korrekt. Det er vores mening. Og tak for at se med, og vi laver en ny review næste gang. Ja, er det godt. Husk at like og subscribe og kommentere. Ja.